projektet skal lykkes, så handler det i høj grad om, at man fokuserer på sin egen rolle i projektet, og hvad rollen kan være, at det ikke bliver noget, der bliver dikteret et sted fra, at det her det er din rolle, men at man forsøger på at sige, hvordan kan jeg definere min egen rolle ind i det her projekt? Min rolle, og det er jo netop at have den organisatoriske del, sørge for, at der er tid og rum og økonomi til det, men også have den der motiverende, hvad den der motiverende faktor. Både den trøstende faktor, og det siger, at det skal nok gå, men også den motiverende faktor, der så viser, at det her det kan rigtig faktisk godt gå. Ikke? Vi er en lille skole med et spor hele vejen igennem, og han kan ikke bare gemme sig. Altså, han bliver hentet, når der er noget. Når han er der, så bliver han hentet, og det bliver snakket om det. Jeg har det jo rigtig, rigtig godt med at have en ressourceperson, der har 100 km i timen derudaf, som brænder for det her og som vil det her. Og så er det jo rart for mig som leder at være en sparringspartner for den ressourceperson. Det, der kendetegner de skoleledelser, der skaber en god implementering i det her projekt, det er, at de involverer sig i projektet sammen med deres lærere og ressourcepersoner. Det gør de for eksempel ved at deltage i de læringscirkler, der bliver udviklet undervejs, ved at deltage i de seminarer og de aktiviteter, der ligger i projektet. Og derigennem får de på en eller anden måde skabt en relation. Det er vigtigt, at jeg som leder og vi som ledelse også viser, at det her det er, vi er engageret i, men at det samtidig ligger ude hos lærerne, det ligger hos ressourcepersonen til at få det her til at virke, men når der så sker noget, når der er undervisning i gang, jamen, så skal jeg også være der, så skal jeg være ude og kigge, jeg skal ud og snakke med eleverne omkring det, fordi det betyder, hører jeg også fra lærerne, at det betyder meget, at man er derude. Og vi har et tæt samarbejde. Han har naturligvis også meget at se til, men når han så er der, og vi snakker om det, så er han med. Og det tænker jeg egentlig, det er det vigtigste, vi kan skabe i vores vejleder, vores ressourcepersoner og dem, vi nu har omkring os, det er jo, at det er ejerskabet, det er ansvarsfølelsen, ikke? Men også det her med at give tiden, når så kommer ind med de udfordringer, der kan være, jamen så lad os sætte os ned, hvor jeg ikke bare der siger, jamen det løser du. Men så sætter vi os ned, og så får vi en god snak omkring det. Man kan sige, at balancen mellem skoleledere og medarbejdere bliver også udfordret, fordi medarbejderne har en fornemmelse af, eller en forståelse af, at det er skolelederen, der har styr på de organisatoriske rammer omkring projektet. Derfor bliver de rollebevidste undersøgelsesfællesskaber også rigtig vigtige, og hvor det bliver en mulighed for at få i tale sat, at jeg som leder er ikke nødvendigvis helt og fuldt klar over, hvor vi skal ende henne. Det er noget, vi gør sammen. Mine kolleger er blevet meget mere selvsikre i de år, de har arbejdet med det, og er rigtig gode til også at hjælpe dem, der startede i 4. klasse. Jamen lad være med at slå større brød op, end man kan bage. Altså at det her, det er en overvindelse for mange lærere. Så start ud på tyk is, hvor man kan være, eller jeg plejer egentlig også i det. Start ud en lave ende af bassinet. Og så kan man stille og roligt løfte fødderne fra bunden af og lære at svømme, inden man hopper i på det dybe. Og det her med at købe alt for meget ind og slå alt for stort brød op, jamen så afhænger det rigtig meget af de en eller to ressourcepersoner, man har på skolen, IT-vejleder eller noget. De kan ikke løfte opgaven alene. Man skal det her ud og leve ved nogle lærere, og de skal have lov til at hoppe i der, hvor der er lavt til at starte med. Så start med mikrobit, start med nogle manualer, der er til at have med at gøre, og så kan man bygge op derfra. Tag fat i prototyperne, justere dem ned, sådan så lærerne føler sig sikre i det her, og så snakke med dem omkring lærerrollen. Det er det vigtigste råd for mig.